Sarah Teasdale i sydklitterne, on the South Downs. Over klitterne flagrede fugle, fjernt glitrede havet i sol, og nordpå lå åsene i Sussex som et kongerige for min fod. Jeg var lykkeligere end lærkerne, der fra tuerne steg i syngende leg. De fugle, der fløj over klitterne, var ikke så lykkelige som jeg. Det var ikke, at du var nær mig, skønt det var godt, at jeg havde dig. Det var ikke jorden og ikke himlen, det var mig selv, der sang i mig.